så jeg skal dømme en kamp for mig selv, uden noget hjælp. Ja, yeah, jeg er på udebane i dag. Jeg skal lære at dømme en fodboldkamp helt selv. Og en ægte Superliga-dommer holder øje med mig og bedømmer, hvordan jeg klarer det. Normalt plejer jeg at trække spillertrøjen. Men i dag skal jeg få kræfter med noget, som jeg normalt ikke fokuserer på. Som også er rimelig nyt for mig. Flere af jer har skrevet til mig, at I gerne vil se mig som fodbolddommer. Så venner, den får I her. Mød min lærermester, Markus. Han tog sit bevis, da han blev 15 og var gammel nok. Og han har allerede dømt over 20 kampe. Hvad så, Ryan? Er du klar til min dommerskole? Selvfølgelig. Prøv at se mig. Fedt, mand. Som dommer er det vigtigste selvfølgelig, at du har helt styr på reglerne, der står i fodboldloven. For eksempel står der i paragraf 6, at en halvlegspause maks må være 15 minutter. Eller som paragraf 12, som siger, at usportslig opførsel giver gul kort. Vi gennemgår et par forskellige spilepisoder, hvor du så skal prøve at finde ud af, hvordan man dømmer efter reglerne. Åh, der står 1-0 til FC Nordsjælland. Han kom sgu hårdt op på ham. Ja, ja. Hvad siger du, Ryan? Jeg tror, der er frispark til FC Nordsjælland. Det er desværre forkert, Ryan. Der er frispark til Brøndby. Hvorfor? Hvordan? Det er Brøndby-spilleren, der hælder til det, så Nordsjælland kommer ind i ryggen på ham. Så. Dommerens rolle på banen har ikke altid været som i dag, når I ser Superliga eller spiller i Ultraskolepokalen. Lad os lige spole tiden tilbage til 1800-tallet. Dengang var fodbold ret anderledes, og spillerne mente, at man ikke behøvede regler eller en dommer. De kunne da nemt spille pænt og ordentligt selv, men den holdt altså ikke i længden. Vi spoler lidt mere end 90 år frem, for der kom fodbolddommer alligevel på banen. Men de måtte kun dømme noget, hvis spillerne bed om hjælp. For eksempel, hvis der skulle være et frispark eller straffe. Men så, 5 år senere, fik dommerne endelig lov til at fløjte og dømme efter sin egen vurdering. Altså, som den måde, vi kender fodbolddommer i dag. Åh, der er fart på. Hvad siger du, Ryan? Der er helt klart en frispark til AGF her. Altså, han bliver reddet i trøjen. Ja. Er det rigtigt? Ja, mere? Ja. Måske også et gult kort, sidste spiller. Lige præcis. Godt gået, Ryan. Yes! Nå, Ryan. Det gik jo okay. Nu er vi teorien på plads. Men det kræver lige lidt mere at blive dommer. Ja, for når du dømmer en fodboldkamp, så er du chefen på banen. Og derfor skal du virke selvsikker og ligne en, der har fuldstændig styr på sagerne. Du skal fløjte højt og tydeligt, kigge op og være ret kommanderende med dine arme. Markus, viser du ikke lige Ryan, hvordan man gør? Okay, Ryan. Nu er din tur. Lad os se, om du har styr på dit kropsprog. Men hvor mange rigtige tror du, jeg kan lave? Frispark. Gul kort. Straffe. Mål. Det synes jeg faktisk, du klarede meget godt. Synes du? Ja, ja. Men jeg har lige en sidste udfordring til dig. En udfordring? En slags finale. Nej. Ikke igen, nej. Du skal dømme en hel og ægte halvleg imellem Skanderborg og Horsens U12-hold. Men det er altså ikke det eneste. En vaskeægte Superliga-dommer holder nemlig øje med hvert eneste move, du laver ind på banen. Og så skal han afgøre, om du er god nok til at dømme. Altså, det lyder fedt, men jeg ved ikke, hvor meget jeg kan klare presset. Er klar? Når Ryan om lidt skal dømme en ægte fodboldkamp, så får han nok brug for dem her. Men faktisk er kortene i dommerens lomme rimelig nye i fodboldhistorien. Det var først ved VM i Mexico i 1970, at kortene blev indført i international fodbold. Og de kom altså for, at dommerne kunne signalere advarsler og udvisninger. 2 år senere blev kortene også en del af dansk fodbold. Og siden da, der har dommerne altså fået endnu en ny hjælper. Nemlig VAR. Altså den her nye videoteknologi. I kender det måske fra blandt andet Superligaen, Premier League og Champions League. Game changeren, der sørger for, at dommeren kan se en spilsituation flere gange, så de er helt sikre på, at de dømmer rigtigt. Men VAR må Ryan altså klare sig uden den her gang. Keeper. Der sker ikke så meget. Der sker noget, du. Jeg synes, han klarer det okay. Dommer! Elvin! En hold op. Gør spillet.
Nå, drenge. Må jeg sige, at jeg klarer det? Du klarer det okay. Du kan godt arbejde lidt med din fløjte, lidt med dine markeringer, lidt med dit løb, men ud over det, okay. Du gav det et skud, og jeg synes, du klarer det virkelig godt. Mange tak, Markus. Det var godt nok sjovt at være dommer for en dag. Hvem er dig? Hvordan synes du, man er en god dommer? Skriv det ned i kommentarfeltet.